En flækket indianer med en brødpadel. En indianer i Renault med et brød ned ad nakken. Med en blodklat i lakken, ud omkring bakken. Tænder de tobakken med en lighter bag jakken. Mærker den pris, tager en bid og spis. Nogle gange ris og nogle gange gris. Viser deres snak, når de snakker om live. Ind i Nørre Friso, der hakker de med knife. Over en pipe, fuck det kajf. Ellers vil det være over noget, man kunne snejf. Det er den bølle med brød, du må sluge. Nu kan man bygge ind i de røde problemer. Kommer til at gå på de makroer her. Blandt andet der starte i den blå her. Bevæge sig over på den grå. Noget stem. Prøv lidt til noget pinch, så kommer sådan en hop ud til en pinch også. Det er sådan lidt et pinch-tema. Men også vil jeg prøve at få bygget noget ind med nogle lidt mærkelige balance-ting. Noget stem på makroerne og sådan noget. World Cup shit. Okay. Står lige og vælger greb, fordi jeg leder efter den perfekte pinch. The perfect pinch. Den skal være dårlig. Dårlig pinch. Svær at gribe. Så vi skal lave sådan en langt hop ud til den. Så godt til mig at finde et greb, som var sådan lidt svært at ramme rigtigt. Der ikke var for mange måder ligesom at holde det på. Jeg tror lidt, det bliver den her. Det er ret nice, den her. Man kan sådan lægge. Der er sådan en god rille her, man kan få lagt pøllerne ned i. En god thumb catch. Så hvis man skal lave sådan et langt hop, og så skal ud og gribe den her. Så efter man er kommet ud til den første pinch, så vil jeg gerne have folk til at lægge sådan et pilhook rundt om på den grå, og så op til den her sloper, som til at være okay, tror jeg. Så gerne folk ind og matche på den, og så tilbage rundt om kanten. Så man kan bruge det her som slutgreb måske. Lidt skørt. Måske kunne man have det siddende rundt om kanten, så man skal ud og... Det er sådan lidt åndssvagt holdeflade på den her side. Så der er ikke rigtig til at finde ud af, hvad fanden man skal gøre med det. Det måske være meget sjovt. Jeg er ret sikker på, at grebet ikke kan sidde, som jeg gerne vil have det til at sidde. Fordi boldhullerne ikke passer. Så nu bruger jeg nye huller i greb, så skruer jeg det op med skruer i stedet for. Så kan det sidde lige der, hvor jeg gerne vil have det til at sidde. Sydbyen, der gerne vil snakke med dig. Det er ham med den store hund, tykke prins. Han går på job, men det er ikke nogen stille chance. Disco. Bare ikke helt den samme dans. Taler med signaler i dit æg, så du hænger som en brud på din væg. Men ser helst, at du spiller det cool. Tager dig en ferie langt væk. Den er for god her, og man kan sådan komme rundt om og få sådan en pinch-agtig på den. Så bare den skal ned, og så skal man grip tape på, så skal der være slutgreb, så skal man... So much fucking work for nothing. Det ked af, langt under skorpen, bare krav nedad. Dyb, kryb som en jordål. Nu er du støv under en anden mands skosål. Tag dine klæder ud og kør i glat fører. Dumt, du har glemt, dine ører ikke kan høre. Må erkende, at din hjerne er begrænset. Helt bag om dansen, alene på bænken. Må føle dig skakmat, når du finder ud af, at du ikke falder en brik af et skakbræt. Jord dine ord, sten af dine ben. Din ild er tom luft. Scenen. Mand med en syg mund. Mand sparker hunden ind på en nabogrund. Nabo kommer ud, skyder sig omkring. Hunden ved at hævn, så nu løber de i ring. Mand bider hund med en syg mund. Hun slynger med